tager lige en tutorial på dansk. Jeg beklager, at der er lidt magt herinde, men af en eller anden grund, så vil min loftlampe ikke virke. Anyway, vi laver lige en omgang romkugler. Så jeg har taget noget mørkbrun. Ruller det lige ud til en bitte pølse. Så kan vi nemlig lige portionere det lidt nemmere til vores romkugler. Så ruller vi dem til en kugle. Jeg flytter den der, så I kan se det. Runde kugler. Eller så er det ligesom ikke kugler. Når jeg nu har rullet min kugle, så tager jeg sådan noget dekorationssand. Og så tager jeg ganske enkelt min kugle, putter ned i sandet. Triller den rundt, indtil du har fået på hele vejen rundt. Sådan der. Og der har du sådan en rund krømkugle med blå krømmel. Du kan også mixe der noget farvekrømmel, så de har forskellige farver. Hvis det er det, du vil. Og vi lader lige blå her. De er faktisk ret søde. Så god fornøjelse med dine romkugler.